Jeg har det her sådan maleri af Nicolas Lancret, der hedder Legende børn i det frie, har jeg sådan i starten synes var sådan ret irriterende at se på. Det er sådan enormt fint malet. Det er et lille maleri, der er sådan meget detaljeret malet. Og så er der de der sådan 8-9 børn, det er lidt svært at se, der leger en leg. Og det er sådan nogle rigtig overklassebørn, der sidder der, og det er ligesom, det skal illudere en eller anden form for naturlig leg, synes jeg. Men samtidig er de sådan, det der sådan meget fint klædt på, og det er som om, de slet ikke alligevel kan komme fri af deres snærende klæder. Men samtidig så skal de have sådan lidt, det der, de er helt naturlige og frie, og der er den der bølgende bevægelse i det hele. Jeg kommer også meget til at tænke på sådan en filosof som Rousseau, som måske lidt senere end det her maleri, har den der forestilling om, hvordan vi ligesom er frie individer. Men jeg synes, at samtidig er der sådan en enormt stor distance i maleriet fra det, det gerne vil vise, til det, det i virkeligheden er. Jeg forestiller mig også den der sådan adel der, der bestemmer det hele på den her tid, og som virkelig ikke har det der frie. De der børn, det er jo ligesom dem, der skal komme til at bestemme, og de prøver måske at have sådan en naturlighed, som de ikke virker på mig, som om de har.